Cirka 100 meter inde i skoven fra Ny Morumvej, lige ved Duemose Trinbræt ved Kærup, opdagede en vaks borger ved 16-tiden søndag, at der var røg og flammer ind i skovbunden og fik straks slået alarm til 112. Det skulle vise sig at være en mere omfattende skovbrand end forventet, men heldigvis holdt den sig i skovbunden, i det der kun var tale om cirka 1 meter høje flammer. Brandmandskabet fik med lidt møje og besvær kæmpet sig frem til brandstedet, som lå ufremkommeligt og et godt stykke fra Alfavej. Brandfolkene måtte først udlægge en såkaldt BC-udlægning, som ganske enkelt består i at slæbe brandslanger ud mod brandstedet og forlænge dem stykke for stykke, indtil man er fremme, hvorefter man sætter en kobler på, hvorfra flere mindre slanger så går ud til den enkelte brandmand. Der var udlagt i alt 3 brandslanger, og slukningen var noget besværlig, i det der var tale om et stykke skovbund, hvor der lå masser af væltede træer og grene på kryds og på tværs, stort set som i et velkendt stort Mikado-spil. Udover en brandsprøjte, tankvogn og tænder fra Helsinge, så kom også Gilleleje ud til brandstedet med begge tankvogne til assistance. Vandforsyningen blev dog også sikret i det, der lå en stor skovsø tæt på, hvor brandmandskabet kunne suge vand fra med pumperne fra tænderen. Omkring kl. 18.30 kunne brandmandskabet så begynde at rulle slangerne sammen. Der var branden slukket i et skovområde på ca. 500-600 kvadratmeter, og eftersom der på det pågældende sted ikke er nogen stier eller andet, som giver trafik forbi stedet, er der ikke nogen umiddelbar forklaring på, hvordan skovbranden er startet. Der er både tøj på Gilleleje og Gilleleje 2. Er En husejer i Græsted fik den grad sved på panden, da han ved et uheld fik sat fod i en busk, der stod op ad husmuren til hans villa på Skovhusvej onsdag eftermiddag. Det var kl. 14.53, der blev slået alarm til 112 om ildløs i en villa efter uforsigtig brug af en ukrudtsbrænder, og ilden var i fuld gang med at sprede sig til villaen. Husejeren havde selv opdaget uheldet og havde kastet sig ud i et slukningsforsøg med store spande af vand, uden dog det gav det store ønskede resultat. En kvindelig genbo opdagede også hurtigt branden og kom løbende til hjælp med en pulverslukker, som hun dog overlod til en forbipasserende mandlig cyklist, som gik ind og hjalp til med at slukke branden. Den første pulverslukker var dog hurtigt tømt, men der blev fundet en ny frem hos den samme genbo, og med den fik man så holdt ilden nede ind til Gribskov Beredskab nåede frem til adressen. Brandmandskabet fik slukket ilden helt med en højtrykker, og samtlige gløder blev også effektivt slukket. Herefter blev der indsat en overtryksventilator for at tvinge røgen ud af huset, og den var på alle måder sluppet meget, meget heldigt for branden. Som vi ser her på videoen, var brandfolkene nødt til at afmontere et par tagplader for at komme ind under og sikre sig, at der vitterlig ikke lå nogen små luskede gløder og gemte sig under taget. Omkring kl. 15.30, der havde mandskabet pakket sammen igen og trillet retur til brandstationen i Stærmosen i Gilleleje. Jesper Ingemann Petersen, du er beredskabschef for Gribskov Beredskab. Ja. Og man må sige, at den sidste uges tid her, der har I haft et par brande. Ja. Naturbrande. Ja.
Hvordan kan det være, at naturen rent faktisk er brændt nu her? Det er jo stadigvæk rimelig koldt, og det har småregnet, det er endda sneet for kun et par dage siden. Hvad er det, der foregår? Ja, altså nu skal jeg jo ikke tale så meget om træer og botanik, det har jeg ikke så meget forstand på. Det lærer man ikke som beredskabschef eller indsatsleder. Men når nu du spørger, så er det jo sådan, at hver eneste forår, så er det faktisk tørt. Det er der ikke så mange, der tænker over, at sidste år var det også tørt, eller forrige år var det også tørt. Så det kommer lidt galt i byen af at tænke, at det har været vinter, det har været snevejr, det har regnet. Men det man glemmer, det er, at så har der været en længere periode, hvor det faktisk ikke har kommet noget nedbør. Oven i det, så har der været rigtig meget vind, sådan, så man har kunnet tørre tingene, ligesom hvis man hang lidt håndklæde til tørre. Og så er temperaturen stille og roligt ved at stige. Oven i det her, så er der det, at vores træer og buske, de har ikke suget vede ordentligt op, så det er stadigvæk tørre. Så derfor brænder de lidt. Ja. Nu, i dag her onsdag, der havde jo en udrykning til et hus heroppe i Græsted, som vi også lige har vist nogle billeder af. Ja. Det var en ukrudtsbrænder. Sådan som brandmand, hvad er holdningen til de der ukrudtsbrændere egentlig? Altså, jeg synes ikke, at ukrudtsbrændere er gode, fordi det giver os rigtig mange kedelige oplevelser med, at bygninger, skure, garage, de brænder ned. Ukrudtsbrændere er gode til at brænde ukrudt eller til at varme ukrudt. Man skal ikke brænde ukrudt, man skal varme ukrudt. Hvis det er ude i et bed imellem to fliser, men oppe langs bygninger, så er det ikke noget, man skal bruge. Det er et no-go. Man skal gerne holde det i hvert fald 20 cm væk fra en bygning, fordi pludselig så får flammen fat i noget edderkopspind, og så brænder det. Så løber det måske inde bag en skalmur eller noget andet, og så har man en stor rumbygning til sidst, rumbrand til sidst. Lidt af det, som siger, det med den her skalbygning, det er det, som der er mange, som kommer til at lave, at de lige tager den lidt tæt på soklen, og så er der de her par centimeters mellemrum mellem pladerne på ydersiden af væggen, og så den rigtige væg i huset. Ja. Den er fyldt op med spindelvæv og blade og alt muligt andet, og så er det dusch, og så brænder taget. Ja. Hvad koster det egentlig, hvis man præsterer at få sat ild i et eller andet med den her ukrudtsbrænder, og brandvæsenet skal rykke ud for at redde stumperne? Altså, vi koster ikke noget. Vi er jo betalt via din skat, så vi koster ikke ekstra. Så kan du få en bøde af politiet for uforsigtighed i forbindelse med brug af ild. Så kan der være en dialog med dit forsikringsselskab, så der kan være mange ubekendte. Og så er der ikke kun pengene, men så er der også følelsen, æren, stoltheden og det psykologiske i at have oplevet det her, måske observeret og kommet til at tænke tanker om, hvad kunne der være sket, hvis vi havde ligget og sovet. Og, altså jeg synes, en brand har store omkostninger. Ikke mindst de brænde, hvor en familie mister indbo. Alle de uvurderlige affektionsværdier, billeder, det som lille Isabella lavede som 6-årig, alle de her ting, som er pludselig gået tabt, tegninger og så videre, det kan du ikke få tilbage. Det er ubetaleligt, synes jeg. Det er minder, der går tabt. Ja. Nu går vi jo så sådan sommeren i møde, selvom det jo faktisk er dejligt vejr, men det er piskoldt, tillader mig at sige. Det medbringer også flere farer, fordi nu bliver det sol og sommer, og vi skal ud og hygge os. Der var jo her forleden dag en naturbrand heroppe op i Dumhus Trinbræt, oppe i udkanten Kagerup. På Nye Mødervej. Ja, og det var jo en brand, som opstod ude i absolut ingenting. Der var ikke engang en ordentlig sti i nærheden. Hvordan kan sådan noget opstå sådan nærmest ude i det blå? Altså man kan sige, at en brand opstår ikke af sig selv. Det har der været en årsag til en art. Og man kan sige, hvis man skulle tage sådan helt uden yderst, så kunne der have ligget et glas fra en gammel colaflaske, og sådan lyset stråler været kommet igennem, og kunne det så som forstørrelsesglas have antændt noget. Det tror jeg måske ikke på. Sandsynligt kan måske være, at der er gået nogle forbi, og så har de ikke smidt et cigaretskod. Alt det her døde græs, afklippet græs, der har ligget siden efteråret oven på den nye græsbund, som er blevet tørre, der skal ikke meget til, før de antænder. Og så starter der en lille brand, og så lige pludselig, så brænder der et større område. Og det går rigtig, rigtig stærkt, for så knastørt er det nu. Ja, for de områder, der brændte her forleden dag, det var på net, kan man sige, det blev opdaget ved et tilfælde, og så derefter, så var det jo omkring en 500-600 kvadratmeter, som gik op, og det var også besværligt, som vi kan også se på vores video herfra, at det var ikke nogen nem opgave med alle de der væltede træer og mikadospil derude. Nej, lige præcis, så det var et spøjs sted, ikke? Og sige, så ud over det, så nu du siger, vi går ved sommeren i møde. Jeg glæder mig personligt til, at man kan tage trøjen af og gå i t-shirt og få mærket, at solen stråler på armene. Så kommer vi også i grilltid. Og så kan du sige, så er dem, som tager ud i skoven og siger, nu skal vi grille nogle pølser, sætter en engangsgrill op, og den brænder, den er jo også varm i bunden og nedad mod overfladen. Det vil sige, står den på græsset, så begynder græsset at brænde.
Når man er færdig med at grille, jamen så, og grave ned, hvis det er på stranden i sandet, jamen så kan du brænde fødderne dagen efter, du får trådt nogen på den. Den er brændt meget, meget længe bagefter. Altså man skal virkelig tænke sig om, når man er færdig ude i naturen, så må man godt tænke på det næste, der kommer. Man må gerne sørge for, har man brugt noget ild, sørg for at hælde noget vand på, så ikke det kan brænde. Sørg for, at det bliver koldt. Fjern din grill. Ikke noget metal eller glas, der ligger der. Altså lige tænk så lidt om. Man skal ganske ild rydde op efter sig. Ja, det skal man. Forlade naturen, som man selv gerne vil komme til den. Kan så bruge lige videre bringe et lille trick, som vi bruger i min familie i hvert fald, og det er, hvis man har den her indgangsgrill med nede på stranden, så tager man simpelthen ud, fordi der er masser af vand. Man simpelthen ud, så dypper man den lige i vandet ja, engang ud, og så er den stensikker til at ud. Ja, det er en rigtig god måde, ja. Men hvordan, når man nu bevæger sig rundt inde i skoven, kan man sådan bare sætte sig ned og så lave et bål, sådan, hvor man lige synes, man har lyst til at lave et bål? Nej, det må man ikke. Jeg ved, at Naturstyrelsen har nogle anvisninger, på deres hjemmeside har de nogle anvisninger til, hvor der er shelters og hvor til der er grillpladser. Tag nu hen og benyt jer af de anviste steder, for der er lavet en bund med nogle sten og nogle fliser, som gør, at man gerne må sætte sin grill op og tænde den der. Randkløve hede, der brændte for 14 dage siden, startede også ved nogen, der skulle tænde, sætte ind til en gasbus for at få lavet sig en varm kop kaffe. Den kostede jo sindssygt store områder, der brændte. Tænk på alle de ressourcer, der er gået til det. Det, jeg synes, man skal gøre, det er, hvor man tager hen, der skal man lige finde ud af, hvad er reglerne her? Hvilke henvisninger og anvisninger er der? Hvordan er det, jeg skal opføre mig der, hvor jeg er? Er det på stranden? Er det i skoven? Er det på en hede? Eller grundejerforening? Hvor man er henne, der er nogle regler og nogle procedurer. Find ud af, hvad er det, må du, hvad må du ikke? Og så overholde de regler. Nu er der jo de her med global opvarmning. Ja. Og sommeren i Danmark, den er jo fuldstændig uforudsigelig stort set. Jo. Men helt sidste par år, der har vi haft det her, der hedder afbrændingsforbud. Når der er de her afbrændingsforbud, betyder det, at så kan man godt tage ud skoven, bare man gør de her shelters og de her bålpladser? Må man godt det, eller er det fuldstændig no-go? Et afbrændingsforbud, det er no-go. Så er der ingenting. Så er der visse steder, du kan få lov til at bruge en gasgrill. Altså for eksempel her, hvor der er asfalt, der må du gerne bruge en gasgrill, men du må ikke bruge den i din egen have, fordi så kan der risikere at ske nogle ting. Det skal man læse helt nøjagtigt, hvad beredskabet anbefaler i forhold til brug, når der brug af grill og andet, når der er afbrændingsforbud. Så som udgangspunkt må du ikke tænde op i nogen ting, når der er afbrændingsforbud. Nu mange sådan nogle naturbrænde, de opstår jo de mest besynderlige steder på de mest besynderlige tidspunkter. Ja. Hvis man nu for eksempel som bilist kommer kørende og får øje på et eller andet, man tænker, der er noget, der brænder. Ja. Hvad skal man så gøre? Jamen så skal man lige stå op og se, er noget, der brænder, eller var det noget genskin, jeg så, og hvad er det? Hvis man kan se, der sidder ved en spejderhytte og nogen, der har lavet spejderbål, det er spejder, der styr på det, så skal man jo ikke ringe 112. Men mindre det er meget tørt, og man ved, at der er afbrændingsforbud, og det er ulovligt at lave bål, så skal man ringe 112. Men ellers ring 112, og så guider alarmcentralen dig gennem alt det, du skal gøre, så kommer vi ud og slukker det. Yes. Egentlig er det er jo altid svært at spå, især om fremtiden, var der engang en klog mand, der sagde. Men på sådan et år, hvor mange procent af udrykningerne udgør sådan noget som ukrudtsbrænder og naturbrænder egentlig sådan cirka slag på tasten? Ej, jeg skyder på her. Der er nok omkring 10-12% af vores udrykninger, som måske lidt mere. Nu har vi jo ikke så meget historie til at gå på nu. Jeg synes, der har været nogen, vil jeg ganske godt sige. Men nu siger du, at nu begynder at blive varmere, så er der jo også noget andet. Udover at vi har vores naturbrænde, som vi kan være udfordret på, altså der kommer mange af, så kan vi også blive voldsomt udfordret af det. Den blå natur, ligesom den grønne natur, så en blå natur. Det vil sige, alle dem, der skal ud og benytte sig af havet, ude på paddleboards, surfer, sejler eller bare badende gæster, det giver os flere søredninger, bådredninger, når vi skal ud på vandet og redde folk. Ja, der var jo faktisk her i sidste uge, havde jo en bådredning, hvor en sejlbåd i den grad var kommet i problemer. Ja. Ved du noget nærmere om, hvorfor den båd egentlig kom i de her problemer? Ej, jeg kan ikke huske om det. Det var noget med roret, der ikke fungerede. Det var, så vidt jeg husker, var det det, jeg hørte, at der var, man havde mistet styring af roret. Så det er selvfølgelig problematisk at ligge ude i Øresund, og så have en sejlbåd, der ikke, man ikke kan styre. Eller lige meget hvilken båd, men have en båd, man ikke kan styre. Så de havde så kaldt Lyngby Radio, og så var vi blandt andet blevet kaldt ud for hjælpen. Så vi var med til den redningsstation. Ja. Vi havde blandt andet en af vores bådfolk over på båden, og med til at styre den båd og sikre, hvis der skete noget, at så de kunne hoppe i søen og blive reddet op. Yes. Ja, fordi søredning jo i særdeleshed er jo absolut ikke ufarligt, heller ikke for redningsmandskabet. Nej, nej. Hvordan, tit og ofte, kommer der jo de her alarmer? Meget ofte, en velkendt alarm er jo enten en kitesurfer eller en surfer i fare.
og det er jo hånden på hjertet, ikke ret mange procenter af dem, som reelt faktisk er i problemer. De sidder som oftest bare slapper af. Ja. Er det sådan, at folk måske slår alarm for meget på de her punkter, eller? Ej, det kan jeg ikke sige. Vi kan da godt, når vi kommer ud til en kitesurfer og finder ud af, at der var ikke noget galt. Jeg sad bare lige og spiste min biksemad. Whatever. Altså sige, nå, det var da ærgerligt, at vi kom herud. Men det er da bedre, at de har ringet, og der ikke er noget, end de ikke ringer, og der var noget. Så bliver vi nu ved med at ringe i stedet for. Men det var da ret. Tænk, hvis man kunne have sat et flag op og sige, at jeg er nød, eller jeg er ikke nød. Og så sagde du, det er ikke ufarligt. Jeg vil egentlig gerne sige, altså jeg tager virkelig hatten af for alle danske rednings- og brandfolk. Altså, så kan man jo grine af det eller ej, og synes, det lyder lidt rosenrødt. Men de sætter livet på spil hver dag. Altså, de kører. Dels udrykningskørsel, det er altså farligt. Man kører stærkt, man kører stort, tungt køretøj. Man kan komme til at vælte. Der kan ske mange ting. Når de kommer frem, så kan der være kemikalier. Det kan være brænde, det kan være sammenstyrtninger. De aner ikke, hvad det kommer ud til. På havet, bølger, det om natten, det er mørkt. Altså, jeg synes, vi skal være stolte af at hylde vores redningsfolk. Jeg er ret stolt af dem. Yes. Og med det ord, så vil jeg sige tak for den her gang. Og så krydser vi fingre for, at der ikke bliver alt for meget run på med natur- og markbrænde og alt det her. Ellers er vi klar. Og husk, lad være med at bruge ukrudtsbrænder. Godt forår. Tak skal du have. De fleste af os har en forventning om, at når vi skal væk fra denne verden, så foregår det i en kiste. Afskeden bliver taget enten i en kirken eller i et kapel, og man kan blive begravet eller bisat, men under alle omstændigheder sker det med familie og gode venner omkring sig. Der er så nogen imellem, som ikke får den afsked med livet. De bliver begravet, ene og alene, ingen pårørende, ingen venner, kun præst, kordegn og en organist er til stede. En sådan begravelse havde sognepræst Ulrik Pilemand onsdag i sidste uge, og så gik han ind og lavede et Facebook-opslag, som vi kan se her. Han søgte folk, som ville være med i kirken, og vi tog forbi og snakkede med ham i torsdags omkring denne her bisættelse. Ulrik Pilemand, du er sognepræst i Vejby Tibirke Kirke, og vi sidder heroppe i Vejby Kirke, og i onsdags, det var der, jeg fandt anledning til at kontakte dig og snakke lidt med dig omkring begravelser og bisættelser, som du forestår en del af. Der havde du en bisættelse der i onsdags, som var lidt speciel. Kan du fortælle lidt om, hvad det hele gik ud på? Ja, det er jo således, at nogle gange så kan vi præster jo få nogle henvendelser fra bedemænd om det, vi kalder en kommunal begravelse. Det er jo således, at når nogen dør, og der så ikke er pårørende, det kan også være, at der er pårørende, men de her pårørende, de frasiger sig så arv og gæld. Det vil sige, lad os nu sige, at der kan være en fattig mor, hvor når sønnen dør, så har hun ikke pengene til at betale det, en begravelse koster, og der er heller ikke noget i sønnens bo. Og så kan moren så vælge at frasige sig arv og gæld, og så er det offentlige, der tager over. Jeg vil så sige, hvis det sker, og det er nogen, jeg har kendskab til, så vil jeg selvfølgelig altid kontakte denne mor for at aftale med hende, hvordan at vi alligevel kan så lave en begravelse, eller det bliver så en bisættelse, hvor alle ligesom bliver hørt, og at det også bliver personligt. Så vi har nogle muligheder, men det der jo sker, det er, at er der en, der dør, hvor der så ikke er pårørende, så får vi jo den her henvendelse fra en bedemand på et tidspunkt, der siger, at vi har et medlem af folkekirken, der skal begraves, og jeg ved ikke, hvor meget kommunen egentlig gør, om man annoncerer efter pårørende i Statstidende eller andre steder, det er jeg ikke helt klar over. Men vi får den her henvendelse, og så er det jo, hvad vi ligesom kan gøre for det her medlem af folkekirken.
Jeg synes jo, og det ved jeg, at min kollega Janne von Benson også er meget enig i, at er der medlemmer af folkekirken, så bør de som minimum have denne her jordpåkastelse. Af jord er du kommet, til jord skal du blive, og jorden skal du igen opstå. At det ligesom er de ord, der hører med til ritualet, og der jo også handler om, at livet er forgængeligt, men at vi har et håb om, at der venter en opstandelse en gang. Så at, om man foretager den på et kapel, det kunne være Hillerød sygehus, eller om man gør det her, eller et andet sted, det er jo så noget af det, man kan aftale med bedemændene. Men jeg synes i hvert fald, at vi som præster har et ansvar og også en pligt til ligesom at servicere vores medlemmer. Vi kan jo ikke vide, hvad de ønskede, men når der ikke er nogen, der kan fortælle os det, så må vi jo tage et medlemskab som udtryk for, at man gerne vil have denne her gejstlige medvirkning, eller medvirken, at der er en præst, der kommer og forretter ritualet. Men tilbage til det, der sker i onsdags, det er, at der er en mand, der er død i sognet, og det har han været i et stykke tid, så jeg går ud fra, at man har prøvet at finde nogle pårørende. Og det var der så ikke. Og det synes jeg jo selvfølgelig er lidt trist, at der ikke er nogen. Så jeg skrev en lille seddel. Jeg kunne se på mandens adresse, hvor han havde boet. Og jeg kunne også se, at der måtte være nogle naboer i nærområdet. Så jeg printede en lille seddel, hvor der stod, at hvis man havde kendt afdøde, om man så ikke ville kontakte mig, fordi at nu skulle jeg bisætte vedkommende. Og ja, hvis der var nogen, der vidste noget, så havde jeg lidt, jeg kunne sige og kendte så lidt til afdødes historie. Ja, det ville jeg gerne. Og så jeg cyklede ud med de her sedler for at finde nogle postkasser. Og der var jeg så heldig, at på adressen boede der nogle andre, som kendte vedkommende. Også kendte vedkommende godt. Og også kunne henvise mig til nogle andre i lokalsamfundet, som kendte vedkommende. Så på den måde så fik jeg kontakt med nogen, som havde kendt afdøde. I mellemtiden der havde jeg så også via det lokale Vejbynet, vores hvad skal man sige, sociale medie, der dækker stedet, sognet her, skrevet og spurgt om, der var nogen, der kunne have lyst til at deltage i en bisættelse, for at ligesom at følge afdøde på vej, at jeg ikke skulle stå alene med en kirksanger og en organist. Det har jeg skrevet rundt og spurgt, om der var nogen, der ville hjælpe med det og møde op. Og det var der folk, der gerne ville. Og så med dem, jeg fik kontakt med, som kunne fortælle mig noget om afdøde, jamen de kom også. Og vi fik faktisk, synes jeg, en fin bisættelse. Men det er jo også sådan lidt lidt usædvanligt, tænker jeg. Altså, så du som præst på den her måde går ud sådan og forsøger at finde historien frem. Men man kunne være lidt hård og sige, du kunne jo bare sige, lave bisættelsen og så afsted. Og så den klarede, så er der ikke så meget arbejde i det. Men du lægger rigtig meget arbejde i det her. Er det sådan, er det en del af, at man forventer, altså er præsten, det gør han, eller er det bare sådan skal det være, det skal være i orden? Altså, det er jo meget forskelligt. Og jeg skal sige, at intentionen er jo, at et hvert dødsfald, hvor vedkommende er medlem af folkekirken, at både min kollega og mig, vi prøver at som sagt give dem jordpåkastelsen. Nogle gange kan der selvfølgelig også ske det, at vi ikke kan nå det, eller der er nogle andre omstændigheder, der gør, at det bliver svært. Der kan jo også være noget sygdom involveret, hvor man kan sige, at
at vi ikke kan få fat i folk. Altså hvis hvis folk har haft en psykisk sygdom eller noget, hvor det ikke rigtig giver mening at prøve at lede efter nogen, som har haft en tæt kontakt. Det har jeg ikke haft nogen tilfælde af. Men selvfølgelig prøver vi at komme med ritualet. Og i det her tilfælde, hvor vedkommende boede i sognet, så tænker jeg, at det er naturligt at prøve at tage kontakt til de naboer eller andre, der måtte bo i nærheden. Og det handler også lidt om, at jeg synes, at når man er i et lokalsamfund, så er man en del af det. Og så har lokalsamfundet også en pligt eller måske et ansvar for at følge afdøde til dørs. At uanset hvordan vi lever vores liv, om vi isolerer os, eller om vi er en skæv eksistens, eller hvordan vi nu er, så er der altid nogen, der kender en. Jeg tror ikke, at det er muligt, trods alt, at isolere sig fuldstændig. Der vil altid være nogen, som kender en. Det kan også være, at det er nogen fra hjemmeplejen, eller psykiatrien, eller der vil være nogen, som har kontakt med folk. Så derfor kan man jo prøve at spørge lidt ind til. Det, som er vores problem, det er, at lige så snart vi henvender os til offentlige myndigheder, altså sundhedsvæsenet, så er der jo meget ofte en tavshedspligt. Og det gør jo så, at vi ikke kan komme længere. Og det synes jeg er lidt ærgerligt. Men vi kan jo være heldige, at der er almindelige naboer eller bekendte, eller nogen, der har gået en tur med hunden, hvor de så har stødt på afdøde, og så på den måde kan hjælpe os med at fortælle noget. Det virker også lidt som om, at det her, det er jo de her GDPR-regler helt præcist, vi snakker om, som giver den her lukkethed, at du står som præst og skal bisætte en person, og kan ikke få noget at vide om vedkommende på grund af de her regler. Et eller andet sted kan man sige, at det ville jo være smart, at man lige sagde det, ganske vist er der GDPR, men nu er det altså præsten, der kommer og spørger, så kan vi godt oplyse det her til præsten. Ja. Det virker jo lidt, i mine øjne, lidt tosset, at man ikke kan gøre det. Altså det er jo, vi har jo et samfund, som bliver mere og mere reguleret, og dermed også, at man helst skal passe ned i nogle bestemte kasser. Jeg har sådan lidt en kamp imod det, jeg kalder det ansigtsløse Danmark. Og det er det her med, at det er svært at henvende sig personligt efterhånden. Altså banker, skat, biblioteket for den sags skyld, altså meget, der bliver man jo bedt om at klare det via nettet. Og det synes jeg er lidt ærgerligt. Man må godt kunne sætte et ansigt på. Og det er jo noget af det, som jeg synes, at vi kan som præster. Vi er stadigvæk embedsmænd, der selvfølgelig skal varetage begravelser, godkende de her dødsanmeldelser. Men derfor kan vi jo godt prøve at sætte et ansigt på ved at se, om ikke vi kan kontakte nogle af de mennesker, der har i det her tilfælde kendt afdøde. Ellers så bliver det jo meget koldt. Og meget et system, som jeg vil lige sige, bare skal fodres med nogle tal, nogle personnumre. Men der er jo altid en livshistorie bagved. Selvfølgelig har vi et personnummer, men vi har sandelig også et levet liv, på godt og ondt, som der skal siges noget om. Og jeg tænker jo, at de ritualer, vi har i kirken, de siger jo noget meget generelt om det at være menneske. Altså noget alment, men selvfølgelig siger de også noget, partikulært, noget særskilt om det her menneske, om dig og mig,
om, hvordan vi har levet vores liv. Eller jeg vil sige, når vi bliver døbt herovre ved døbefonten, så får vi også et navn. Vi er altid mere end bare et personnummer. Vi får et navn. Vi har en livshistorie. Det er også den livshistorie, der kan blive forenet med et andet menneske, når vi bliver gift herinde i kirken. Og så især ved en begravelse eller en bisættelse, der er der jo noget, der skal siges om det her liv. Hvordan det er blevet levet, hvordan det formede sig, måske nogle af de håb, nogle af de drømme, man havde. Det tænker jeg, det skal der siges noget om, fordi en begravelse i min optik er jo altid personlig. Det er et liv, vi tager afsked med. Et liv, der er sat ind i en sammenhæng med Gud. Og det er jo der, hvor det almene så kommer ind. Så ja, der skal siges noget om, hvem er det, der er død? Hvad har det her menneske betydet for andre, hvis det kan siges? Og ellers så, hvis ikke jeg har noget kendskab til det liv, der er slut, jamen så skal der selvfølgelig siges noget om, at det her menneske var døbt. Det var et Guds barn. Og jo også noget om, at jeg vil sige, om vi lever eller dør, jamen så tilhører vi Gud. At der er et håb om, at uanset om vi er blevet væk for os selv eller for andre, eller har isoleret os, jamen så er vi aldrig blevet helt væk fra Gud. Han er med os i livet og i døden, og dermed også, at der, den dag vi skal herfra, at hvor vi godt have et håb om, at vi er i hvert fald i hans hænder, uanset om der ikke er andre, der ligesom har kendskab til, at vores liv er slut. Og det er jo noget af det, jeg tænker, der i hvert fald skal siges, hvis jeg har de her dødsfald, hvor der ikke er nogen pårørende. Egentlig, når de her ting sker, nu har du en erfaring med at prøve at annoncere efter sognebørn, som kan komme og deltage i den her begravelse eller bisættelse, som det jo bliver til. Den erfaring, du har for den nu, gør den, at du kan finde på at sige, det gør jeg igen? Ja, det vil jeg gøre igen. Fordi det, som jeg kunne konstatere, det var jo, at nogle af dem, der så havde kendt afdøde, de havde jo ikke fået det sluttet af. Man kan sige, at det sidste, de ser eller erfarer, jamen det er måske ambulancen og politibilen, der forsvinder. Og så hører de ikke mere. Fordi at kommunen jo ikke henvender sig til dem, og hvis de henvender sig til sygehuset for at høre, hvordan det går, jamen så, jeg vil lige sige i bedste fald, jamen det må de jo ikke engang oplyse, om vedkommende er død. Fordi hvis ikke man er familie, så har man ikke ret til at vide det. Det kunne være nogen, der havde nogle onde hensigter, at man ville ud og tømme huset eller noget andet, så det må de jo ikke oplyse om. Men for de mennesker, der havde kendt afdøde, der var der, fornemmer jeg, et behov for at få det afsluttet med et ritual. Altså at man kan sige, nu sender vi vores gode ven afsted. Vi kan komme med en domst, vi kan synge salmer, høre lidt om det liv, og også høre altså, om, at nu har vi lov til at tro og håbe, at afdøde er i Guds hænder, og at vi så lige kan møde op og følge vedkommende det sidste stykke. Så de fik sat et punktum, og jeg tænker, at det var der brug for. Og det var ikke en tanke, jeg lige umiddelbart havde tænkt på. Altså jeg tænkte, jamen, her er der et menneske, hvor der ikke er nogen pårørende, og det er det. Men det viser jo, at det var der jo. Der var jo nogen, der kendte vedkommende godt, og der var brug for os at holde en bisættelse. Og der kan man sige, det er så måske en lille ting, som man måske misser lidt i hverdagen, når vi har de her, som du selv siger, de er lidt skæve eksistenser. De personer i samfundet, som de fleste af os jo bare går forbi i hverdagen, fordi vi har travlt, og vi skal videre, og vi skal skynde os. Men de her skæve eksistenser har jo også en berettigelse. De har også en ret til at være her. Og i særdeleshed også ret til en ordentlig afsked med livet. Ja, det har de. Det er der ingen tvivl om, og jeg tænker, en af kirkens kerneopgaver har jo altid været det her med at prøve at tage sig af dem, der er svagest i samfundet. Det kan man være på mange måder.
Og hvis man af forskellige årsager ikke har nogen pårørende, så tænker jeg, giv dog, at vi kunne gøre noget mere, at vi kunne tage os af dem, hvis ikke der er andre, der gør det. Så på den måde så blev det jo, hvad jeg ikke havde tænkt på, da jeg først skrev ud på nettet, det var jo, at på en måde så blev det jo også en, jeg kan ikke lide ordet markedsføring, men så alligevel, at vi gjorde opmærksom på, at vi som kirke kan afhjælpe, kan menneskeliggøre, når der er nogen, der ikke lige har familie eller har evnet at have de her pårørende, men at vi stadigvæk får taget en værdig afsked med det her menneske, at det ikke bare er et nummer, der forsvinder ud i ingenting, men et menneske, hvor vi kan holde et ritual, at der er andre, der møder op for at sige, at vi aldrig er helt alene. Og det synes jeg, det er rart. Jeg kan også sige, at du har i hvert fald for lokalsamfundet fået fastslået af i Vejby Kirke og Tibia Kirke, der kommer man ikke til at ligge alene til en begravelse eller en bisættelse. Nej, det håber jeg ikke. Og jeg tænker, der vil jo altid være nogle mennesker i sovende, der gerne vil møde op. Og det er jo kun at få spurgt, så kommer folk også. Nu kan man sige, at jeg havde jo en overvejelse, nu var det stadigvæk, hvor coronaen kunne sætte nogle begrænsninger, men jeg bad jo folk om at lige skrive tilbage, om de kom, også så jeg vidste, at vi ikke sad for mange herinde. Men jeg synes, vi der var mødt et passende antal op, også flere, end jeg umiddelbart havde forventet, og jeg synes egentlig, at vi havde en god bisættelse, bevægende, og nu var der også noget at sige om afdøde. Så på alle måder synes jeg egentlig, at det blev overraskende godt. Det man kan også sige, normalt så har du også som præst jo, kan man sige, en baggrund at gå tilbage på hos de pårørende, så man netop kan fortælle om, hvad vedkommende er, hvor vedkommende er, måske født og vokset op, og skolen og ungdomslivet, hvad man har lavet af narstreger, hvad man ikke har lavet af narstreger, arbejdsliv og ægteskab og alle de her ting, der ligesom gør det enkelte menneske. Men der er det jo netop et problem, når du står med en, som ikke har nogen pårørende til at fortælle hele historien. De her par stykker, som man så kan få fat i, som kan fortælle noget der, kan det godt være sådan lidt svært at få lavet sådan en rigtig god afsked, fordi dem, som måske har kendt en i ens sidste år, måske ikke ved sådan, så meget, eller er vi mennesker, det du har oplevet, at folk bare faktisk er gode til at fortælle om, hvad de har lavet før, også til nogen, de møder i de sidste år i deres liv. Altså, det er jo meget forskelligt. Jeg har været præst i 18-19 år. Altså, det er jo meget forskelligt, hvad folk evner at fortælle om deres eget liv. Det er også meget forskelligt, hvad efterlevende evner at fortælle om afdødes liv. Så de her situationer, hvor der måske kun er et eller to mennesker, der har kendt afdøde, og måske også at det kun har været en kort tid. Jeg tænker ikke så meget over det. Altså, man kan jo fortælle om sit liv, hvor det er de her, hvornår blev du døbt, og hvor voksede du op, på hvilken adresse, og hvad blev du uddannet til, hvornår blev du gift, og fik du børn, og alle de her meget, altså de her ting, man kan skemalægge lidt mere, og sætte på en formel. Men der er jo altid den del af et liv, der hedder, hvad var din karakter, hvad var vigtigt for dig, hvordan mødte du mennesker, hvordan var du helst sammen med mennesker, eller hvorfor var du ikke sammen med mennesker. Vi har jo alle sammen nogle ting, der er vigtige for os, altså forstå på den måde. Nogen byder på en øl, og nogen byder på en kop kaffe, og nogen byder på ingenting. Altså, bare det er vi forskellige. Det er jo også lidt til, altså, hvordan indretter man der, hvor man har,
har boet? Står der en bog? Hvad ligger der? Jeg vil lige sige, hænger der noget tøj? Er der et par udtrådte træsko, der vidner om, at man gik i haven? Eller står der et eller andet, som fortæller noget om, hvordan at man levede sit liv? Så jeg tænker, at der er sådan set flere muligheder for at finde noget, som kan sige lidt om, hvordan vi indrettede os. Og det kan være små ting, men det kan jo alligevel være noget, der siger meget om os. Det var jo også i stedet for dig som præst, der skal forestå den her bisættelse af den umiddelbart ensomme person, så alligevel finde ud af, at vedkommende var måske ikke så ensom alligevel, som det umiddelbart så ud til. Ja. Det giver også lidt ro i sindet, kan man sige sådan. Jo, altså nogle gange, altså selvfølgelig skal man jo, jeg skal jo ikke sige noget, hvor jeg gætter mig frem. Så kan man sige, når man taler over folks liv, så kan man jo kun sige, at man kan formode, eller med det, jeg har hørt, kan jeg tænke, eller sådan noget der. Men der kan jo komme nogle overvejelser om, det her menneske har været ensomt, eller om det har været alene. Og der er jo en forskel, og der er det selvfølgelig rart, hvis man får at vide fra måske en hjemmepleje eller en nabo, der trods alt lige har kigget forbi, at det her menneske jo egentlig havde en ro med at være alene. Jeg ved det ikke. Det kan man jo spørge om, og så kan man være heldig og få at vide, at det ligesom var selvvalgt. Men ellers så er der også de situationer, hvor man bare må sige, jamen, at det her menneske levede et liv, der gjorde, at vedkommende isolerede sig. Nogen kan jo have et misbrug, nogen kan have en personlighed, der gør, at de ikke fungerer godt sammen med andre mennesker. Og det er jo så sådan, det er. Det kan jeg jo ikke, og skal heller ikke dømme, om det er godt eller skidt. Det kan jeg konstatere, at det her menneske havde de karaktertræk, den her måde at leve deres liv på, som så gjorde, at de ikke havde mere pårørende. Men derfor, det ved jeg ikke. Man kan jo altid prøve at skildre det her menneske så godt man kan, og der er jo ikke nogen, der ønsker at tale dårligt om nogen til sidst. Men omvendt, så skal man heller ikke lyve, og så må man jo bare sige, jamen, at det er det liv, der blev sådan her. Og uanset hvad, jamen, så har vi et håb om, at Gud nu passer på pavdød. Og så er der også andre, der skal på plads. Og det gør vi jo så nogle gange, hvor man annoncerer efter folk til at møde op og til at tage afsked med vedkommende. Hvor tit, det kan vi bare tage de år, du har været her i Vejby Tibirk. Altså, hvor ofte oplever du sådan en bisættelse, hvor det er, at der mangler pårørende? Nej, det er sjældent. Det er sjældent, heldigvis. Det er... Altså, der kan jo så være bisættelser, hvor der ikke er ret mange pårørende. Og der kan også være nogle dødsfald, hvor der måske ikke har været nogen særlig kontakt til dem, der er pårørende. Det er jo meget forskelligt, og som jeg sagde før, det er meget forskelligt, hvad folk det evner at sige om afdødes liv. Så nogle gange bliver det en kort samtale. Altså det er jo, der hvor jeg var præst før, havde jeg en oplevelse, hvor jeg kom ud til det var børnene til, der var en af deres forældre, der var død. Og jeg spørger til dem, hvordan var jeres mor? Jamen, hun gik derhjemme og passede os. Passede far, passede dyrene. Og det var nok mest dyrene først, og så far og så os. Og så var der ikke så meget mere at sige, og så spurgte jeg lidt til, jamen, lavede hun andet eller noget? Nej, hun kom ikke rigtig afsted, og... de havde fundet ud af, hvad der skulle synges. Det stod på en seddel, der blev skubbet over til mig, og så var det ligesom det, og ja, så var der ikke så meget mere at sige.
der var ikke brug for mere. Hun skulle begraves selvfølgelig fra kirken, det var farblevet, og det plejede man. Men hvad der lige skulle siges, mor havde været derhjemme og passet os, og lavet noget sovs og kartofler, og ja, så var der sådan set ikke så meget mere. Det lyder meget en god mor. Ja. Men, så på den måde, så kan man sige, så skal vi jo ikke digte noget som præster, så er det det, vi har fået at vide, og så er det det, der skal siges. Og så kan vi jo heldigvis sige noget om, hvorfor vi så holder bisættelsen eller begravelsen inde i kirken. Fortæl noget om, at der er et håb om, at vi er kendt af Gud, at der venter os et evigt liv. At vores liv bliver sat ind i den sammenhæng, som er almen, og som de kirkegængere, der er mødt op, forhåbentlig også kan se sig selv i. Og jeg tænker jo lidt, at når hver gang vi har en bisættelse, jeg vil alligevel sige, det er jo noget af det mest livsbekræftende, man kan gå til. Fordi når du sidder på kirkebænken, ja, så bliver du mindet om, hvad skal der siges om dig? Når du går herfra, hvad er det så, du skal bruge dit liv på? Er det andre mennesker, eller er det noget andet? Er det til at tjene nogle flere penge, eller er det, hvad du kan være for andre mennesker? Så derfor så tænker jeg jo, at det almene, det er jo, hvad der skal siges om vores liv, den dag det er forbi, og måske også noget om, hvad skal man sige, hvordan vi har forvaltet det i forhold til, ja, i forhold til Gud, i forhold til næsten. Så det kan man jo håbe, at de folk, der møder op, uanset om de så kendte afdøde eller ikke gjorde det i det her tilfælde, at der så bliver nogle refleksioner over, jamen, hvad skal der siges om mig? Hvad er det, jeg bruger mit liv til? Hvad er det, der er vigtigt for mig? Ja, fordi man kan jo et eller andet sted sige, nok det, som man, det er bare min hypotese i hvert fald, at jeg tror faktisk, de fleste mennesker frygter den her med, nemlig at dø, og så kommer der ikke nogen til din begravelse. Det er i hvert fald for mit vedkommende forstået nok som noget af det aller værste, jeg overhovedet kan forestille mig. Klippe mine fingre af, gør alt muligt andet, men ikke det der. men jeg kan høre på dig, at på net, så er det meget sjældent, det sker. Og selvom man går bort, og der ikke rigtig måske er nogen pårørende, så man er altid kendt af nogen. Der er altid nogen. Det er bare det her med at finde dem, der nogle gange kan være trækket. Ja. Og det, kan man sige, det fandt du i løsningen på i det her tilfælde. På at finde nogen. Ja, altså jeg tænker, der er jeg jo heldig med sovende her, fordi jeg har jo også kollegaer, der er inde i de større byer. Og der er det jo noget lettere at isolere sig i en lejlighed. Vi kender alle sammen til det historie, hvor vi hører, at lige pludselig så er det naboen, der kan lugte et eller andet, eller man undrer sig over, at man ikke har set vedkommende i lang tid. Men det er lettere at leve en anonym tilværelse inde i en storby, fordi man simpelthen kan være anonym. Der er ikke nogen, der nødvendigvis banker på i opgangen, hvor jeg jo stadigvæk tænker, at med den måde, folk bor her, ja, der er der en større chance for, at der er nogen, der kigger, om gardinerne er trukket fra. Der er lys. Og... om der er lys, ja. Om der sker noget. Men risikoen er der jo. Selvfølgelig kan der ligge en i et sommerhus i lang tid, uden at der er nogen, der ved det. Men når du kommer til selve, altså bisættelsen på dagen, gør det fuldstændig som enhver anden bisættelse, eller er det lidt anderledes, når det nu er med, man ved, der nok ikke kommer nogen pårørende? Er der sådan skruet lidt ned for det, eller er det bare fuldstændig efter bogen? Altså jeg synes, det er, fuldstændig efter bogen. Det eneste, der er lidt anderledes, det er, kan man sige, de salmer, der bliver sunget. Hvis jeg ved lidt om vedkommende, det kan jo være, hvor vedkommende er født. Det kan være et andet land eller et andet sted i kongeriget her.
Jamen, så kan det godt være, at jeg prøver at finde en salme, som relaterer til stedet, eller salmedigteren har boet der, eller hvad det nu kan være. Eller lad os nu sige, at man kan jo tage nogle salmer, der hører til årstiden, og måske beskriver lidt mere, hvordan vi kan finde Gud i naturen. At det så er det, der får lov til at ligesom fylde noget af talen om afdøde. Jeg tror, at de fleste mennesker, uanset hvordan de dør eller hvor de dør, så har haft et forhold til naturen, kunne glæde sig over, at fuglene synger, eller en smuk solopgang, eller en solnedgang, eller et forår, i hvert fald på et eller andet tidspunkt i deres liv. Og så kan man jo prøve at tage udgangspunkt i noget af det, med, både med salmevalget og med tekstvalget. Men ellers så vil det være fuldstændig som ved enhver anden bisættelse eller begravelse. Og med de ord, Ulrik, så vil jeg sige tusind tak for din tid, og tak for den pæne afsked, du gav manden her i onsdags. Jamen, velbekomme, og tak for interessen for det. Så tak for det. Der var en del borgere, som lige løftede øjenbrynene en ekstra gang og kiggede efter, da de kom forbi Arsø Kanal tirsdag morgen. Den var nemlig fuldstændig tom for vand. Det gav så enderne rig mulighed til at jappe lidt i alt det gode snask, der var nede i bunden, mens der så var en række fisk, som undervejs dog var kommet lidt i vanskeligheder. Årsagen til, at kanalen var blevet tømt, det var et nødvendigt vedligeholdelses- og opmålingsarbejde, der skulle udføres på kanalen. Ved samme lejlighed så trådte Halsnes affaldshelte i aktion og rensede op i kanalen, hvor der blev fjernet cykler og alskens andet skrammel. Blandt de ting, der blev fundet, var blandt andet en Neuhausen 9mm pistol, som blev overladt til Nordsjællands politi.
Ja, men så vil jeg byde rigtig hjertelig velkommen til Nordkystfortællere, der laver havefortællinger. Og jeg har fået lov til at være den første, der afholder sådan et arrangement. Og vi skulle være fire mennesker i dag, ifølge Karl Erik, det var der tilmeldt. Og hvor dejligt at se, at der er kommet så mange andre. Det glæder mig rigtig, rigtig meget. Og nu håber I kan høre, og kan I ikke høre, så siger I til, fordi vi har en mikrofon, vi kan tage på. Normalt fortæller vi uden mikrofon, men det kan måske blive nødvendigt i dag. Jeg skal i hvert fald bruge den til allersidst, hvor jeg skal sidde inde i det lille teater. For der skal jeg nemlig fortælle min sidste historie i dag. Det foregår derinde. Og vi har som fortæller i dag, der har vi Beate, der skal fortælle. Og det glæder jeg mig meget til. Han har været ude og optræde sammen med en gang, vi havde et rigtig sjovt. Og så Lasse, han er helt ny. Han har aldrig været ude og fortælle historier før, i hvert fald i sådan en sammenhæng her. Ja, han er en rigtig god fortæller, det kan jeg lige så godt sige på forhånd. Jo. Og så mig selv, jeg her Kurt Flemming. Og i 23 år, der skjulte jeg mig bag den her maske. Jeg var pjavret ude på Dyrsbakken i 23 år og har fået lavet 25.000 forestillinger om mit liv. Men jeg plejer at sige, at Danmarks mest ukendte kendte dansker. Der er jo ikke mange, der kender mig, når jeg sidder her. Men lige snart imellem mig hvide hoved og stod derude, så er der mange, der kunne kende mig. Og nu skal jeg også prøve noget, som jeg kun har prøvet den ene gang sammen med Beate før, at fortælle historier. Og hvordan gør man det bedst? Jo, de fleste historiefortællere, de kan gøre det uden manuskript. Og jeg hører så ikke til de bedste endnu, så jeg er nødt til at have nogle ord at støtte mig til. Det er i hvert fald det første stykke tid. Den første historie, jeg skal fortælle, den hedder Fire Bananer. Og jeg sad og hørte radio, eller det vil sige, jeg tændte for radioen på P1. Og da jeg tændte for radioen, så var der en udsendelse, og det første jeg hører, en gåtur til Santiago. Jeg elsker Sydamerika, har været derovre adskillige gange, så jeg tænkte, yes, nu skal jeg til Chile. Det skulle jeg så ikke, for det var Santiago de Compostela i Spanien. Men jeg havde besluttet, at jeg skulle gå, og så var det ikke andet at gøre, end jeg måtte tage til Spanien. Og det gjorde jeg så. Hvorfor jeg skulle gå turen, det anede jeg ikke. Men jeg vidste, turen den skal nok fortælle mig, hvis der er et eller andet, jeg skal have at vide undervejs. Og jeg skal love for, der er sket ting og sager undervejs, så den har rigtig meget at fortælle mig. Det startede i Pyrenæerne, lige nord for Pyrenæerne i Frankrig, Saint-Pierre-de-Port, der starter man, går 15 km op ad Pyrenæerne. Og det tager altså et par dage at gå op, for det er meget, meget stejlt. Og det er den hårdeste del af turen, den sprang jeg over. Fordi, jamen det var jeg nødt til, fordi bakken holdt 3 dage længere åben end aftalt. Og jeg skulle være hjemme på en bestemt dato, fordi jeg havde et arrangement nede i Nykøbing Falster. Så jeg måtte korte turen af, så jeg startede i Pamploma. Men det er nu heller ikke så tosset at starte der. Så jeg gik ca. 800 km på 30 dage. Jamen, det er ikke så galt. Det er 22 km om dagen, jo. Så det er ikke så galt. Man skal bare ikke sige, i dag vil jeg gå 22, i dag vil jeg gå 25. Man skal gå det, man kan gå, og så holder man pause. Man skal holde pause. Men det kommer vi lidt tilbage til. Man har gået Caminoen i ca. 1000 år. Det er en pilgrimsrute. Og dengang at den katolske kirke de havde meget magt, så kunne man betale sig fra noget, man har gjort ved at gå Caminoen som en bådsgang. Og man behøvede ikke selv gå den, man kunne bare betale en anden for at gå den, så var det tilgivet det, man havde lavet. Så det var lidt andre tider. Der er ca. 300.000, der går den om året nu. Jeg gik den alene, men sammen med de 300.000. Man skal ikke følges med nogen, når man går på turen. Hvis man skal gå den, og man er for eksempel ægtepar sted, så går den, der går langsomst en halv time før, og så kommer den anden bagefter, og så mødes man der, hvor man skal bo. Man skal bruge turen til at få ting til at ske op i sit hoved, og jeg kan fortælle jer, der sker ting oven i hovedet. Herhjemme, der laver vi overspringshandlinger. Hvis der er et eller andet, der gør rigtig, rigtig ondt, så går man ud og bygger en carport, eller graver sin have, eller finder på noget andet. Jo. Dernede, der sætter du venstre ben foran højre, højre foran venstre, og venstre foran højre 1,5 million gange. Det er det eneste, du kan foretage dig. Så derfor får du tid til at tænke tankerne færdig. Og det er rart at få tænkt tanker færdig. Du får ryddet op i den bagage, som du har i din rygsæk her i livet. Jo. Det er en del, jeg skulle have ryddet op i. Der kommer en depression. Det havde jeg fået at vide, inden jeg tog hjemmefra fra min gode ven Per, der har gået den 11 gange. Han sagde til mig, Kurt, der kommer en depression efter 2-3 dage. Ja, jeg tænkte, det gør der ikke. Det gjorde der i den grad. Og den var et par dage. Og så bliver det vidunderligt bagefter, når man kommer igennem den tid. Han sagde også noget til mig, som jeg absolut ikke troede på. Han sagde, Kurt, de 2 første aftener, så kan du ikke spise noget. Jeg tænkte, Per, du kender ikke mig. Ren over til min aftenmåltid, du kan tro, jeg kan spise. Og hvis nogen er i tvivl, det kan jeg. Så jeg tænkte, jeg kan godt spise. Det kunne jeg ikke.
Der står et pilgrimsmåltid, tre retter mad, en forret, spaghetti carbonara, eller spaghetti bolognese, det, og en kæmpe stor portion, for det har du brug for. Du bruger enormt meget energi. Så er der en hovedret kartofler og kød, og så er der en dessert, yoghurt eller kage. Og så kan man vælge mellem 1,5 liter vand eller 3/4 liter rødvin. Jeg valgte vand hver eneste dag, undtagen 2 dage. Det var den dag, jeg fyldte 60 år på turen. Jeg gik ud som 59-årig og kom hjem som 60-årig. Det var en lang tur. Men jeg havde første dag på turen, og der valgte jeg altså at drikke et glas rødvin. Og den sidste dag, da jeg kom frem til Santiago, der drak jeg også et glas rødvin. Ellers drak jeg vand hele vejen. Jeg skulle gå langt, men der var nogen, der ikke har noget imod at drikke 3/4 liter rødvin. Nå, vi skal til at gå turen. Jeg tager afsted fra København nogle dage for sent og ankommer til Pamplona. Og så skal jeg til Madrid. Og Madrid Lufthavn, den er stor. Så jeg tænkte, nu tager det da god tid. Så jeg tog 2 timer fra jeg landede, til jeg skulle med det næste fly. Da jeg landede, viste sig, at der var 50 meter fra hvor jeg stod flyet, og så over til flyet, der fløj til Pamplona. Så jeg fik lige pludselig 2 timer i Madrid Lufthavn. Mens alle de andre pilgrim, det gik lige over i flyet og fløj til Pamplona. Så lærte man af det. Nå, men jeg kommer til hotellet overnatter. Næste morgen skal jeg afsted. Og så spørger jeg den rare portier dernede, hvor meget vand tror jeg skal tage med. Jeg skal lige hilse og sige, at jeg har valgt den september, der var den varmeste i mands minde. Det var mellem 30 og 40 grader fra middag og så frem til sidst på eftermiddagen. Så kigger han på mig. Du er en stor mand, sagde han. Det bliver meget varmt i dag. Der er ikke nogen vandpost undervejs. Du skal gå 25 km. Du skal tage 8 liter vand med. 8 liter, tænkte jeg. Det kan man simpelthen ikke drikke. Men jeg kan fortælle jer, at der er noget frem til, hvor jeg skulle ordne, at der har jeg drukket 8 liter væske, og jeg er ikke tisset. Ergo var det helt korrekt, det han har sagt. Fordi jeg svedte utrolig meget undervejs. Nå, men jeg skal jo starte ud og gå ud fra hotellet og så ud på ruten. Så spurgte jeg nogle spanier om vej. Jeg kan ikke spansk, de kunne ikke dansk, engelsk og tysk. Så de pegede, og jeg tror ikke, de vidste, hvad jeg spurgte om, fordi jeg fik gået mange kilometer. Så fandt jeg ud af, at nede på vejen, der var der nogle muslingeskaller. Og det er jo symbol på den her tur, det er muslingeskallerne dernede. Så jeg tænkte, dem skal du følge. Det gjorde jeg så også, der kom der pilgrim imod mig, så det er så nok den anden vej. Så fulgte jeg dem og kom ud på selve ruten. Der mødte en amerikansk mand, omkring 75 år, sagde, må jeg godt følges lidt med dig? Ja, det må du gerne, sagde han. Så han guidede mig den første dag og gav mig alle de gode råd, som jeg nu har brug for på turen. Jeg er svært ved at følge med ham, fordi han er gået fra et stykke ind i Frankrig, så han var i rigtig god form. Jeg har besluttet det ude på bakken. Jeg skulle gå hver eneste dag 10 km med rygsæk på, så jeg var i topform, når jeg kom derned. Jeg har gået 0 km. Så jeg var ikke lige i topform, da jeg startede. Men jeg gik mig i form på 5 dage. Jeg er gammel topidrætsmand. Jeg har været på landsholdet i atletik i 10-kamp. Jeg ved godt, hvordan man bygger en form op. Gå det, du kan. Og en lille smule længere, og så heller ikke mere. Gå aldrig meget længere, end du kan, fordi så går du død. Nå, men jeg går den første dag. Fantastisk oplevelse. Jeg overnatter på alberget, og så står man op klokken 5 om morgenen. Og så pakker man sine ting og spiser morgenmad, og klokken 6 så går man. Klokken 8 står solen op. Jeg fik 29 solopgange. Det er altså ikke det ringeste. Problemet var, at de var bagved mig, fordi jeg gik jo fra øst mod vest. Men så, når der var klokken ved at være 8, så vendte mig om, satte mig ned og nød solopgangen, og så gik jeg videre. Det var en fantastisk god tur. Nå, men så sker der det. Jeg går sukkerkold. Jeg vidste, at det ville aldrig ske for mig, at jeg gik sukkerkold, for jeg skulle nok sørge for at fylde depoterne op med sukker. Jeg gik sukkerkold. Og jeg tænkte, jeg kan ikke gå længere. Nu sætter jeg mig ned, og der var ikke nogen mennesker foran, der var ikke nogen mennesker bagved, men jeg tænkte, der kommer nogen bagfra. Og vi hjælper hinanden på Caminoen alle sammen. Så jeg sætter mig ned i grøften og venter til de kommer. I det jeg tager den beslutning og sætter mig ned i grøften, så kigger jeg ned foran mig. 20 cm foran mine fødder ligger der en klasse med 4 bananer. Helt friske bananer. Jeg tænkte, hvor kommer de fra? Jeg ved det ikke. Men de lå lige nøjagtigt der, hvor jeg har brug for dem. Jeg har ikke set dem på vej derhen. Jeg tager dem med ned, sætter mig ned i grøften, spiser 2 af bananerne. Så går der et kvarters tid, og så føler jeg, at nu har jeg lidt kræfter igen. Og jeg går videre og får spist de sidste 2 bananer. Så jeg kom frem til det sted, hvor jeg skulle overnatte. Næste dag, så er det bare det ud af igen. Venstre ben foran højre og højre foran venstre. Og det er forskelligt, hvor langt man går. Det korteste, jeg gik, var 18,7 km. Det længste, jeg gik, var 40,4 km. Hvilken dag var jeg mest træt? Den dag, jeg gik 18,7 km. Fordi der kunne jeg bare ikke mere.
Den dag jeg gik 40,4 kunne jeg have gået meget, meget længere. Problemet var, at klokken var blevet så mange, så jeg skulle ind på et alberge overnat. Jeg var glad for, at jeg gik derind. Der kunne sove 500 mennesker på det alberge. Jeg fik seng nummer 496, så der var faktisk kun 97, 98, 99 og så 500 tilbage. Så skal man ikke være bange for, at man ikke kan overnatte på turen, fordi er der ikke plads på alberget, så er der på klosteret. Er der ikke plads i klosteret, så er der en lade. Er der ikke plads i laden, så finder du et andet sted. Nogen, som siger, så kom ind og sov her. Så man får altid et sted at sove. Jeg skal høre, er nogen, der går Camino? I kender turen dernede, og I ved, vi finder altid et sted at sove, jo. Godt, men jeg nød jo den her tur, og så går der nogle dage igen, så er jeg ved at gå sukkerkold. Jeg er ikke sukkerkold, men det er tæt på. Jeg er i en by, ingen fare på færre. Der kommer garanteret en forretning, jeg går ind og køber noget. Pludselig er der en dame, der råber et eller andet til mig. Jeg forstår ikke spansk, men så gør hun sådan der bagefter, så jeg tænker, jamen flink kone, jeg vinker til hende, så skal jeg til at gå. Så gør hun sådan der igen, så tænker jeg, jeg skal nok ikke gå. Så det gjorde jeg ikke. Så går hun ind i huset, kommer tilbage igen med en stor klasse vindruer. Jeg ved ikke, hvor tungt det var. Der var sindssygt mange vindruer. Dem kommer hun og giver mig. Hun får simpelthen det største knus. Vindruerne var derude og ikke imellem, for så holdt hun til vin. Så hun fik det største knus, jeg nogensinde har givet. Hun kunne godt se, at jeg var ved at gå sukkerkold. Jeg har selvfølgelig klaret den, men tak. Og sådan hjælper man hinanden på Caminoen. Man siger bon camino til alle dem, man møder. Både pilgrimme og dem, der bor på turen. Så jeg fik sagt bon camino mange gange. Og så lærte jeg en ting dernede. Når man siger bon camino og kigger frem, så betyder jeg, at jeg gerne vil gå alene. Siger du bon camino og bliver ved med at kigge på personen, og vedkommende siger bon camino og bliver ved med at kigge, så skal vi snakke sammen, mens vi går. Og så snakker vi måske et kvarter, en halv time, en time, en hel eftermiddag. Det er lidt forskelligt. Og så når vi ikke vil snakke mere, så siger man bon camino, og så kigger man frem, og så går man. Jeg har taget én vandrestav med. To vandrestav, det duer ikke. Men én, den giver 15%, når I går opad ved at bruge den vandrestav. Når I går nedad, er den fantastisk at støtte sig til. Og når man går nedad, lad være med at gå lige ned. Zigzag ned, det tager en lille bitte smule længere. Du ødelægger ikke din ben. Apropos ben. Det vigtigste, det er fodtøjet. Hvis man ikke har det rigtige fodtøj på, så får man problemer. Jeg har set rigtig mange på turen dernede, der har forkert fodtøj med, og masser af vabler på fødderne. De havde det forfærdeligt, og mange af dem de måtte tage hjem. Jeg så en, hvis ben var begyndt at blive blå, som blev indlagt på hospitalet. Så jeg havde de her fine vandrestøvler med, som jeg havde gået til, fordi dem har jeg haft nogle år. Men to dage, så tog jeg dem af, satte dem på et alberge og skrev free. De kunne bare tage dem. Så tog jeg min gamle ekosko på. Dem kigger resten af turen med, og folk de kiggede underligt på mig. Så kommer den mand i almindelige sko, og vi går her, vores dyre støvler. Det gjorde ondt på mig. Jeg satte nogle støvler til 2.000 kroner, men jeg skulle altså simpelthen ikke have med mere. Og min rygsæk, den vejer 7,5 kilo, inklusive indhold. Det kan man godt klare sig med på turen. 7,5 kilo. Prøv at tænke på det, når I pakker jeres kuffer, der skal på ferie i 14 dage. I kan faktisk nøjes med 3,75 kilo, hvis det skal være. Altså, hvis man pakker rigtigt, jo. Nå, men jeg gik videre derudaf, og så møder jeg nogle spændende mennesker dernede. En aften, hvor jeg kommer frem omkring klokken 1, så hviler jeg lidt og vasker mit tøj, hænger det op, så det kan tørre, tager noget andet tøj på, går ud og køber ind til næste dag, pakker rygsækken, og så sætter jeg mig op på torvet på en bænk. Der står bænke hele vejen rundt på torvet. Der sidder en, to. Der sidder folk rundt om. Jeg sidder alene på en bænk. Pludselig kommer en dame gående over imod mig. Så siger hun til mig, en ung pige, så siger hun, har du lyst til at snakke? Det vil jeg gerne. Sæt dig ned. Nej, jeg vil gerne stå op. Så spurgte hun, hvad hedder du? Jamen, jeg hedder Kurt, jeg kommer fra Danmark. Så sagde hun sit navn, og hun kom fra Belgien. Så begyndte hun at fortælle sin livshistorie. Det er simpelthen den mest forfærdelige historie, jeg nogensinde har hørt i mit liv. Og hun snakkede, jeg har ikke tidsfornemmelse, 20 minutter, en halv time, jeg ved det ikke. Hun snakkede længe. Og så lige pludselig siger hun, tak fordi du lyttede. Tårerne løb ned af kinderne på hende, så vendte hun om, og så kiggede hun. Jeg har aldrig set hende siden. Vi har alle sammen historier, vi bærer rundt på, som vi gerne vil have fortalt på turen. Jeg kom også af med min historie. Jeg mødte også et dansk ægtepar dernede, og det var rigtig, rigtig sjovt, fordi konen gik noget hurtigere end manden. Konen sagde, hvis min mand går langsommere, så går han baglæns. Men det er fulde sad, så når han kom op til hende, så lærte det nyt ord, det her svigermorhvil. Det vil sige, at når han kommer op, så går de videre begge to. Det her svigermorhvil fik jeg videre. Nå, men jeg mødte også en ung tysk mand, 23,5 år. Han gik meget op i, han var 23,5 år. Men mega stor rygsæk. Så sagde jeg, hvad vejer din rygsæk? 21 kilo.
21 kilo. Ja, sagde han, for jeg har været rigtig tyk. Det var han ikke, han var buttet, han var ikke tyk mere. Og nu skal jeg tage nogle kilo på turen. Så jeg har taget en tung rygsæk med. Jamen, hvad har du i den? Jeg har en masse bøger. Skal du læse dem? Nej, det skulle han ikke. Han skulle bare bære rundt på mig. Så sagde han til mig, har du lyst til at snakke? Ja, det vil jeg gerne. Skal vi så ikke mødes efter aftensmaden? Jo, det kunne vi godt. Vi aftalte at mødes kl. 8 om aftenen. Jeg sætter mig ned ved bordet. Han kommer gående. Har en blok og en kuglepen med. Så slår han op. Og så siger han, der er lige nogle ting, jeg skal spørge dig om. Fordi du har sikkert lavet mange fejl i dit liv. Jeg har ikke lyst til at lave alle de fejl, man kan lave. Så nu går jeg og spørger modne mennesker. Han var en høflig mand. Ikke gamle folk, men han sagde modne mennesker. Om de fejl, de har lavet. Og så troede han, at han kunne gardere sig mod fejl resten af livet. Men der var der i hvert fald nogen, han kunne gardere sig imod. Det var nogle af dem, jeg fortalte om, jo. Og han sagde, at jeg skrev hele aftenen. Og vi snakkede næste morgen, og jeg har ikke set ham siden. Har du lavet så mange fejl? Det kan du skrues mange tykke bøger om, jo. Ben 8, der er kun kommet til mit 12. år. Nå, men så mødte jeg også en amerikansk pige. Hun var ikke helt lille. Og det er meget underdrevet. Jeg har aldrig set så stort et menneske før, både i bredde og i højde. Hun sad alene ved et bord ved en restaurant, og jeg tænkte, jeg sætter mig over til hende. Der er ikke nogen andre, der sidder over ved hende, så jeg sætter mig over, og så sidder vi og snakker lidt. Og jeg kommer over til hende, så fortæller hun sin historie. Hun var advokat, og hjemme i USA, der lægger man jo sag an mod alt og alle. Hvis man kan finde en eller anden ting, hvor man kan få erstatning, så lægger man sag an. Og det har hun levet af i mange år og sagde, tjent rigtig mange penge. Nogle retssager fik jeg 0 kroner, fordi vi tabte sagen. Andre fik jeg styrtende med penge. Jeg er stinkende rig, sagde hun. Det orker ikke det liv. Nu vil jeg finde på noget andet at lave. Så nu skal jeg finde ud af, hvad jeg skal lave. Så jeg går Caminoen for at finde ud af, hvad jeg skal lave. Så sagde hun, jeg har taget en beslutning. Det er godt værd, at du synes, det lyder underligt, når du ser min krop. Jeg skal lave mad på et cafeteria sammen med rigtige mennesker. Det var det, hun har besluttet. Og jeg er sikker på, jeg har kun gået 5 dage på det tidspunkt. Jeg har 25 dage tilbage. Jeg er sikker på, at hun kom i mål i Santiago de Compostela, har tabt rigtig mange kilo og kom hjem til et rigtig godt liv. Jeg skal lige sige, at jeg tabte selv 15 kilo på de 30 dage. Det dumme var, at jeg gik tilbage og samlede dem op. Det skulle jeg nok ikke have gjort. Men du taber i gennemsnit et halvt kilo om dagen, og det er ikke særlig sjovt, hvis man kun vejer 45 kilo, skal jeg sige. Tror jeg ikke, man taber så meget. Men man taber meget på turen. Nå, men der var også andre spændende oplevelser. Op på højsletten, der møder jeg lige pludselig Jesus. Det er jo fantastisk at møde ham. Han havde en båd, og der er mange, der har Jesus i Spanien, skal jeg lige hilse at sige. Han havde en båd deroppe, jeg ved ikke, om I var henne hos ham også. Der er gratis limonade, der er gratis frugt, koster ingenting. Så er der en plade henne i den ene ende af hans båd, og om bagved hænger der en kasse, man kan lave donationer i. Vi lægger selvfølgelig meget mere, end det vi har kostet, jo. Fordi vi vil gerne være flinke ved den mand. Han har også en seng, man kunne sove i, den var jeg lige over at kigge på. Der boede 1000 andre i forvejen, de var ikke særlig store, så der skulle jeg ikke bo, men det skulle jeg nu heller ikke alligevel. Men så gik jeg videre, kommer selvfølgelig frem til det alberge igen, hvor jeg gerne vil overnatte, der er ikke plads. Der kom så går man hen til et kloster, 3 kilometer ekstra. Og den her, jeg skal lige sige nu, inden jeg fortæller historien, jeg har ikke noget imod franskmænd generelt, men der kommer nogle franskmænd med i den her historie. Nå, men jeg kommer hen til det her kloster, og der skal man til gudstjeneste, inden man får aftensmad. Det er fint, en time på spansk. Jeg forstod alt, selvom jeg ikke forstod sproget, fordi den stemning, der var, gjorde, at jeg forstod alting. Når vi er færdige, jeg sad yderst, for jeg kom sidst ind, går ind til det her lange bord, hvor vi skal sidde. Der er 4 fra klosteret og 4 pilgrimme. Over for mig sætter sig en tysk lærerinde, og så sætter jeg der. Så sidder der 2 fra klosteret og en fransk mand. Ved siden af mig sætter en fransk mand, og så 2 fra klosteret. Så kommer aftensmaden ind. Det er portionsretning og forretten. God stor portion, dejligt. Så kommer hovedretten ind. Der kommer det ind med en skål på den her størrelse med kartofler, flødekartofler eller sådan et eller andet. Og den har den her højde, jeg tæller. Vi er 8. Den her skål, så meget til hver. Det holdt heller ikke, fordi der kom 2 skåle. Nå, men så starter skålen deroppe, og de tager alle sammen. Og så franskmanden, der sidder lige for mig, han synes ikke, der er meget tilbage, så han tømmer lige skålen og sætter skålen ind. Der fik jeg ikke noget. Jamen, det gjorde ikke noget, fordi der lå et langt flyt. Så jeg prikker ham på skulderen, og så kigger han på mig, og så spiser han videre. Jeg prikkede en gang til at pege på flytet. Nå, så tog han flytet og brækkede et stykke af. Gav mig et lille stykke og tog selv et stort stykke. Så når vi til desserten. Det er heldigvis en portionsretning også. Jo. Der kom en ond tanke op i mig. Det ligner ikke mig at få sådan nogle tanker, men jeg kan fortælle jer, hvad der kunne have sket. Fordi der stod en karaffel med vand. Fint.
Foran ham stod der et glas med rødvin, og han har lysbukser på. Så jeg tænkte, hvis jeg nu går over og tager karaflen og bøjer min arm, når jeg tager karaflen over. Jeg gjorde det ikke, fordi jeg er et pænt menneske, men det skal ikke være nogen hemmelighed. Tanken, den strejfede mig. Nå, men jeg går fra Alberget igen og går videre på turen. Og der skete sindssygt mange andre ting. Jeg kan ikke nå dem alle sammen. I skal lige have to historier mere. Når man går hjemmefra, har man sten i lommen på den her størrelse, den her tykkelse. Den ligger ned i lommen. Den skal symbolsk opsamle alle de dårlige ting, der er sket i ens liv. Den vejer ca. 20 gram, da jeg lagde den i lommen. 222 km før Santiago de Compostela kom man til jernkorset. En høj telefonspæl næsten, og ovenpå er der et jernkors. Der er en stenbunke nede foran. Alle pilgrim i 1000 år, næsten alle, har haft stenen med. Smider stenen derhen, og et nyt liv starter, når de kommer af med alle bekymringerne. 20 gram, der jeg puttet i lommen, nu var den 4 tons. Jeg skulle af med den. Det var første dag, jeg havde regnvejr. Jeg går op af den stejle bakke derop til, og det var glat og fedtet, og jeg har sådan glædet mig til at skulle derhen. Jeg har et kamera, som jeg fik konfirmationsgave, der sidder filmen i nu. Så jeg fik et andet kamera med af min datter, og du sagde, du skal tage 3 billeder hver dag. Jeg har 2-3 billeder hver dag. Jeg skal også tage et billede af jernkorset. Det regnede, og regnen kom lige mod mig. Jeg tænkte, det duer ikke. Om på den anden side, tørrer linsen af, tog billedet, lagde det ned, tog stenen op, jeg skulle lige lægge en ting mere på. Så kastede jeg stenen. Der fik jeg mit livs største chok og den største oplevelse nu bagefter. Da jeg kastede stenen, ikke et minut før, ikke 10 minutter efter, skiller skyerne sig af, og solen begynder at skinne. Ikke lige over kors, men et lille stykke ud, og så skiller sig af. Jeg går ned i bane solskin. Jeg gik ikke med det samme. Jeg satte mig over på en bænk. Ja, stortudet. Det var simpelthen for stor en oplevelse. Jeg kunne simpelthen ikke rumme det. Det ødelagde helt den dag. Det ødelagde min nattesøvn. Det ødelagde faktisk også næste dag. Jeg kan mærke det her på armene nu, hvordan jeg havde det. Hvorfor skete det ikke før eller efter? Skulle jeg lige have en besked? Det tror jeg, da jeg skulle. Fordi jeg var nemlig ikke gode venner med ham deroppe. Jo. Min kone, hun var død af kræft som 34-årig. Og der har vi jo blevet uvenner, ham og mig. Jeg var i hvert fald uvenner med ham, han var nok ikke med mig. Der var et eller andet, han skulle fortælle mig, det fik han da lige sagt der. Så der skete et eller andet med vores tillidsforhold igen det sted. Nå, men jeg går videre på turen, og nu springer vi lidt, for nu kommer vi frem til Santiago de Compostela. En kæmpe stor domkirke. Der er set 1200 mennesker derinde. Den er 75 meter bred, den er 100 meter lang. Og jeg var kommet en dag før, fordi jeg har gået lidt hurtigere, end jeg regnede med. Så jeg står forrest i køen kl. 12. Jeg kommer ind i kirken. Og det har virkelig gjort det meget ud af det for mig. De første 30 rækker, de var spærret af med sådan et rødt bånd. Jeg tænkte, jeg skal kun bruge en plads. Så jeg kravlede under båndet og satte mig op foran der. Det opdagede de andre pilgrim, så de kravlede også under og satte sig deroppe. Jeg ved ikke, hvem der skulle sidde foran det bånd der, men altså, jeg mener en kirke, der er vi lige ret til at være alle sammen. Jo. Gudstjenesten, 12 præster, og den blev holdt på spansk, fransk, italiensk, tysk. Et sprog mere, som jeg ikke kan huske. Så der var noget for alle. Der var 24 kirketjenere. Så fik vi lige, ja, man skal til at trække røgelseskartet. Så skulle vi lige have en oplysning, som jeg ikke kunne bruge til noget som helst. Det skulle lige fortælle, hvor mange der var døde dagen før på Caminoen. En 75-årig dansker og en 23-årig italiener. De var døde dagen før. Det behøves jeg ikke vide, men det skulle jeg åbenbart have vide. Så kommer vi til det punkt, som jeg har set meget frem til. Et røgelseskar. Det er cirka så højt her. Og jeg kan ikke huske, at det er 125 kilo, der vejer, det tror jeg. Og det sætter det ild til, og så kommer der røgelse ud af det. Og hvorfor det? I gamle dage, når pilgrimene har gået i 3 måneder og ikke været i bad, så var der nogle præster, der skulle stå deroppe og holde gudstjeneste for dem. Jeg tror, luften var en lille smule tung. Så derfor havde det der røgelseskar. Og så kom den der røgelse ud, og det gav en bedre duft deroppe. Jo. De tænder ild til det, og så begynder det at svinge. Så står det der 24 kirketænder og trækker i det. Og det svinger mere og mere. Det svinger faktisk 30 meter den vej, 30 meter den vej, og sender røgelse ud over det hele, og så går det stille og roligt ned igen. Så er gudstjenesten færdig, så skal man lige en tur hen forbi kapellet og ned, fordi der ligger apostlen Jakobs knogler. Det er jo Sankt Jakob, han er jo helgen, eller jeg ved ikke, hvad det hedder det med. Det er ham, man ser op til det. Hvad er det ord for det? Helgen, tror jeg. Jeg ved ikke, hvad det er. Skytsengel. Spaniens skytsengel. Han blev nemlig sendt til Spanien for at gøre dem kristne, og det lykkedes. 15 mennesker fik han gjort kristne. Han tog tilbage til Jerusalem, hvor han blev henrettet i år 44.
knoglerne bliver smuglet ud og smidt ind i en grotte op i Nordspanien. Man finder hans knogler, det er man sikker på, og fører dem til Santiago og bygger katedralen. Så selvfølgelig skulle ned til sølvkisten knæle sin lille bøn. Og når man er færdig der, så skal man op og give apostlen Jakob en statue af ham, et kæmpe kram og ønske et eller andet for fremtiden for sig selv. Det har jeg lige glemt, det der med til sig selv, så jeg ønsker noget for hele verden. Det gik ikke så i opfyldelse, men sådan var det. Jeg tager hjem fra Caminoen og siger til mig selv, du skal aldrig gå Camino mere, før næste gang jeg skal gå den. Der gik 3 uger, så var jeg klar over, at den skal jeg ned og gå igen. Og på et eller andet tidspunkt, når kræfterne og helbredet er til det, så skal jeg ned og gå den igen. Og hvem skal gå Caminoen? Alle dem, der kan tid. Bon Camino. Næste fortæller, som er... Hvem er dig, Dane? Nu har I hørt den fantastiske historie fra Flemming, fra Kurt. Og jeg vil fortælle en lille historie om en, der overhovedet ikke kendte til nogen historier. Det var i Irland, det foregik. Og der var en ung... Jeg tror, du skal have mikrofon på. Hvad? Jeg tror, du skal have mikrofon på. Nå. Fordi der er kommet vind, det er svært ved at høre det lidt af. Nå, vi starter forfra. Det var i Irland. Og der var en ung knægt. Han hed Paddy Alørn. Og Paddy var faktisk meget, meget venlig over for alle mennesker. Men han var ikke særlig venlig. For man kunne lige så godt stille en sten i krogen i stedet for Paddy. For stum som en sten var Paddy Alørn. Når det så endelig galt om at fortælle en historie. Ja, når han så var hos forskellige folk, så skulle man gerne fortælle en sang, eller synge, eller fortælle en historie, eller... Ja, han ikke engang en gode kunne han fortælle. Så en gang så var han i nærheden af Limerick. Og så sov han hos den ene, og så sov han hos den anden. Men også her var folk ikke særlig glade for ham. Godt nok var de gæstfri, men glade var de ikke for ham. For han kunne jo ingenting. Når det var, de havde spist aftensmad, så forventede folk dog, at han kunne fortælle noget der, hvor han havde været. Nej, han vidste intet, hvad han skulle bidrage med til efter aftensmaden. Ja, og så blev han også ked af det. Men hvad hjalp det? En dag, så gik han på en ensom sti, og han havde ikke fundet et sted at sove endnu. Men pludselig så han et hus, og der brændte lys. Og han gik derhen, men det var lidt mærkeligt. Altså, det var så et mørkt hus. Og han bankede på, og så blev der åbnet af en meget mørk og sælsom mand. Og manden sagde, kom indenfor, Paddy. Du må gerne spise aftensmad sammen med mig. Ja, det var da også mærkeligt, for hvordan vidste manden, at han hed Paddy? Men han var træt, og han gad ikke at spekulere nærmere på det. Og de spiste aftensmad, og så sagde manden, at der, hvor han skulle sove, og Paddy tog tøjet af og lavede det fint hen ved siden af sig, og så var han næsten ved at falde i søvn. Og i samme øjeblik blev døren åbnet med brag, og ind kom 3 mænd, min kiste.
Så sagde den ene mand, hvem hjælper os med kisten? Så sagde den anden, det gør Patty. Så skulle han stå op og klæde sig på igen. Og så stod han ved fodenden med den ene mand, og de andre stod ved hovedgæret. Og så baksede de den kiste ud. Og det gik over stok og sten, og ligesom næsten var Patty vel et falde, og så sparkede de ham. Jamen dog, han var totalt færdig, og hele hans tøj var efterhånden fyldt med nåle, og det var beskidt. Men så kom de hen til en stor mur, en høj mur, og så sagde de, hvem bakser kisten over muren? Det gør Patty. Og helt alene måtte han bakse den kiste op over muren, og hvem tror I det var? Det var en kirkegårdsmur, og han så kirkegården. Nej, det var næsten for meget. Men så sagde de sandelig, den ene sagde, og hvem graver graven? Det gør Patty, sagde de andre. Og så fik han en skovl. Og så måtte han grave graven. Og hvem åbner kisten? Sagde en. Det gør Patty. Han rystede på hatterne og tænkte, hvad sker der? Men han åbnede dog kisten, og kisten var faktisk meget tung. Men kisten, den var tom. Så sagde de, og hvem lægger sig nu i kisten? Og det skulle være Patty. Men så tænkte han, nu må det være slut. Og så løb han, og han løb, som han aldrig i sit liv var løbet. Han løb over kirkegården og muren, og han løb over marker. Og pludselig så han et hus, og så råbte han, hjælp mig, frels mig dog. Og hvem åbnede døren? Ja, det var den store, sælsomme mand, og i samme øjeblik besvimede Patty. Det var allerede højlysdag. Og da Patty vågnede, og manden stod i køkkenet og lavede te. Og så sagde han, nå, har du sovet godt i nat? Sov godt, siger han. Jeg har ikke lukket et øje, og jeg vil sandelig ikke blive her, ikke for et eneste minut mere. Og så tog han tøjet. Men det var da mærkeligt. Tøjet lå lige så fin, som den havde ligget der om aftenen. Der var ikke nogen revner, eller det var ikke beskidt. Men altså, han tog tøjet på, og så ville han løbe ud mod døren, og så sagde manden, sig en gang, Patty, jeg var faktisk ked af det, at du ikke kunne fortælle nogen historier. Men nu synes jeg, at du måske alligevel kan fortælle en historie. Men Patty løb ud af huset, over marken og over grøften. Og så kiggede han sig tilbage. Men der var jo ingenting. Der var ikke noget hus. Kun en græsplæne, og forne var der. Ja, det var det. Goddag alle sammen. Goddag. Jeg hedder Lasse Lundstrøm, og det er rigtigt, hvad Kurt sagde tidligere. Det er første gang,
at jeg skal fortælle historier. Jeg har været tryllekunstner de sidste 20 år, og været vant til at gemme mig lidt bag tricks og løjer. Men nu skal det være historiefortælling. Og jeg har været rigtig nervøs i dag for at stå foran alle jer skulle fortælle. Faktisk var jeg rigtig nervøs i bilen. Jeg bor helt nede ved Haslev, så der var lang tid, hvor jeg kunne tænke alverdens skrækscenarier igennem. Og det blev faktisk ved lige indtil jeg kørte under en motorvejsbro, hvor der stod 1973, og så sprang mine tanker til noget fuldstændig andet. Jeg kom nemlig til at tænke på en stor og mørkegrøn skraldebil, som lige var kommet over en bakketop. Det var Odderupbakken hed den. Den var ikke så lang, men den var voldsomt stejl. Og ikke så langt foran skraldebilen, der kørte der en lille lyseblå Ford Anglia med en højgravid kvinde i. Og både kvinden i bilen og chaufføren i skraldebilen, de vidste godt, at bakken endte i et meget skarpt 90 graders sving til højre lige før den lille købmand. Så kvinden havde flyttet foden fra speederen og over til bremsen, og det samme havde chaufføren inde i skraldebilen. Og kvinden trykkede blidt på bremsen, og bilen sagtede farten. Og chaufføren i skraldebilen trådte også på bremsen, og der skete ingenting. Og så begyndte det at gå lidt stærkt ind i skraldebilen. I den lille bil gik det langsommere, og det var ikke længe før, at den lille Ford, den næsten holdt stille, inden at den skulle foretage sit højre sving. Men skraldebilen kørte stærkere og stærkere, og lige pludselig så farede den lille Ford af vejen og bar den over Bosens parkeringsplads og trykkede den helt flad op ad væggen. Men det var lidt ligesom at smutte mandler, havde redningsfolkene sagt, fordi den højgravide kvinde, hun var nærmest blevet trykket, jeg ved ikke om det var på grund af den store mave eller hvad, hun var blevet trykket til siden og var røget ned mellem instrumentbrættet og passagersædet og havde overlevet det her, til trods for at også at reservehjulet i bagagerummet var trykket helt op ad rattet. Og hun blev reddet ud og kørt i hast til det nærmeste hospital. Og hun havde forskellige brud på kroppen og små skader, men overlevede. Og ikke så mange måneder senere, der fødte hun et lille drengebarn. Og så skulle der kun gå knap 47 år, før det drengebarn kørte under en motorvejsbro, og så stod der 1973. Det var da meget heldigt. Så kunne jeg få lov til at stå foran jer i dag. Og så fik jeg jo heldigvis talt mig lidt varm, og det tog jeg jo godt imod, så tør jeg jo godt fortælle den historie, jeg havde planlagt. Ja, men der gik faktisk kun 14 år fra jeg blev født, til I skal høre om den her historie, der skete nu. Det var lige inden min konfirmation, og jeg havde ønsket mig en cykel. Og det bliver en historie om den her cykel og en masse blandede følelser. Og cyklen, jeg havde ønsket mig, det var en citybike. Det var altså en cykel med håndbremser og uden kædeskærm. Og på dagen for min konfirmation, der kom jeg ud i min forældres carport. Og under et hvidt lagen, der stod den. Og jeg fik lov til at tage fat i lagen og hive det af. Og så stod der en bronzefarvet herrecykel med fodbremse og med kædeskærm. Og jeg vidste slet ikke, hvor jeg skulle gemme min skuffelse henne. Jeg kunne overhovedet ikke lide den cykel. Og det blev ikke bedre, at jeg skulle cykle i skole på den ikke så lang tid efter. Faktisk kom jeg først til at holde den cykel på den første sommerdag, hvor det var blevet så varmt, at jeg kunne lyne jakken helt op. Og jeg kunne dufte blomsterne i vejkanten, og hvor vinden skubbede mig helt blidt i ryggen, sådan så et hver trøje pedalerne galt for to, måske tre trøje på alle andre dage. Sådan var det. Det var en skøn tur hjem fra skole. Og jeg besluttede mig for, at den skulle ikke stoppe der. Jeg skulle bare ind, og så skulle jeg bytte min skoletaske for min fiskestang, og så skulle jeg ned til åen og fiske. Og det gik lynhurtigt. Og inden længe, så var jeg ind i Havnegade, der hvor åen mundede ud. Havnegade var sådan en tosporet vej her på min venstre side, og så var der cykelstien, hvor jeg var, og på min højre side var der en lille skråning beklædt med græs. Og ikke så langt foran mig, der stod der en and. Det var lidt som om, at den der and, den kiggede på mig, synes jeg. Og så begyndte den at gå ned ad skråningen. Men jeg tænkte,
Det betyder ikke noget. Jeg cykler. Det er godt. Og med den fart, jeg skød, så var det ikke længe før, så var jeg forbi den der and. Men anden havde åbenbart en anden idé. Den ville hurtigere end mig, så den begyndte at gå lidt hurtigere ned ad skrænten. Men det betød heller ikke noget for mig. For jeg kunne bare sætte cyklen i andet gear. Anden tænkte så, at den havde måske også gear mere gear af, så den begyndte at løbe ned ad skrænten. Og jeg tænkte, at det var mærkeligt, at jeg var blevet udfordret af en and lige pludselig. Og jeg kunne godt mærke, at det spirede ind i mig, og jeg trådte endnu hårdere i pedalerne. Og anden strakte sin hals frem og sine vinger ud og blev sådan mere aerodynamisk. Så gik det rigtig stærkt. Jeg tænkte, ja, jeg havde mere gear i min cykel, jeg havde nemlig 3 gear. Så jeg satte den i 3. gear og rejste mig op i pedalerne. Og trådte rigtigt til alt, hvad jeg kunne. Nu ville den ikke få et ben til jorden. Men det havde den heller ikke. Den havde foldet benene op under sig, og nu fløj den altså ned ad bakken. Lige derfra, der gik det faktisk sådan, at jeg kan måske ikke huske alle detaljerne helt. Det blev en lille smule mudret, og det gik meget, meget stærkt. For lige pludselig så mærkede jeg et hårdt ryk i styret. Og sådan lyd af, jeg måske kender I den fra, at man klippede sådan et lille stykke pap og satte det fast med 2 tøjklemmer ind i hjulet. Den lyd var der, og så var der dun og fjer alle vejen. Og så kom der en masse andre følelser op i mig. Jeg vidste godt, hvad der var sket lige præcis der. Det var blevet uafgjort. Hverken anden eller jeg havde vundet noget. Og jeg bremsede hårdt op. Og så kiggede jeg tilbage over skulderen, og så ligger den der. Midt på cykelstien. Den er død. Jeg er faktisk blevet andemorder. Så jeg parkerer cyklen, og så går jeg hen til anden og tænker, at jeg må hellere flytte den ind i græskanten, så der ikke er andre, der kommer til at komme i karambolage med den. Og lige da jeg løfter den op, så opdager jeg, at den lille brystkasse, den bevæger sig stadigvæk. Sikke en lettelse. Jeg var slet ikke andemorder. Så måske var den bare meget udmattet af at kæmpe med mig. Og så ligger den ind i vejkanten. Og så går der måske 10-15 sekunder, og så ryster den sig lidt. Og vender sig om og rejser sig op. Og så kigger den meget bebrejdende på mig, synes jeg. Jeg var åbenbart også klar over, at det var blevet uafgjort. Og sådan lidt fornærmet, så går den bag om mig og direkte ud på Havnegade. Hvor en stor brun Volvo kører den helt flat over. Så stod jeg der og kiggede lidt på den. Og til alle held var det jo slet ikke mig, der var andemorder mere. Det var i hvert fald den brune Volvo. Og nu kunne jeg slet ikke flytte anden. Den var blevet helt flad og 1,5 meter lang. Og jeg besluttede mig faktisk for, at det må være en fra kommunen, der måtte komme ud og ordne det. Må komme med en eller anden form for spartel eller noget. Men det tænker jeg, det var ikke mit job, så. Så jeg gik over til cyklen for lige at tjekke om, hvordan skaderne var. Og der fandt jeg så ud af, at åbenbart er bronzefarvede herrecykler med fodbremse og kædeskærm, de overhovedet ikke tager skade af at blive ramt af en and. Der var et enkelt dun, jeg kunne pille af, og ellers så var der ikke sket noget. Så jeg prøvede sådan at genfinde lidt rytmen fra før, det dejlige vejr og min tur ned til åen. Så satte jeg mig op og cyklede derned, og så fiskede jeg hele eftermiddagen i behørig afstand til alle enderne. Sådan var den historie. Tak skal I have. Den er fra bogen, den her historie. Ganske kort, mindre end 3 minutter. Jeg elsker den. Jeg hørte den rigtig meget, da jeg var barn, og jeg forstod overhovedet ikke betydningen af den her historie. Og jeg har skrevet den ned, som jeg husker den. Det er ikke sikkert, det er helt sådan, den var, men det er sådan, jeg husker den. Den her, drengen og træet. Der var engang en dreng, der elskede træ. Drengen kravlede op af stammen og legede dets grene. Træet elskede drengen. Drengen elskede træet. Og træet var lykkeligt. Drengen blev større og fik sig en kæreste. Han søgte tilflugt hos træet og fortalte om glæder og kærestesorger og skar hjerter i træet. Træet elskede drengen. Drengen elskede træet. Og træet var lykkeligt. Der gik lang tid, hvor træet ikke så drengen. Men så en dag kom drengen og sagde til træet, træ,
Jeg vil gerne have familie, men jeg mangler penge. Træet svarede drengen, jeg kan ikke give dig penge, men du kan save grenene af og sælge dem. Drengen savede alle grenene af træet, så kun stammen var tilbage, og gik glad bort med grenene i armene. Træet elskede drengen, drengen elskede træet, og træet var lykkeligt. Der gik mange år, og en dag kom drengen tilbage til træet. Træet er deprimeret og ulykkelig. Jeg ønsker bare at komme væk fra det hele, sagde drengen. Træet svarede, dreng, tag min stamme, udhul den og lav en båd, så du kan sejle væk i den. Drengen fældede træet, og så der kun var stubben tilbage, og gik glad bort med stammen under armen. Træet elskede drengen, drengen elskede træet, og træet var lykkeligt. Flere år gik, og drengen blev en gammel mand. En dag kom drengen til træet. Træet sagde, dreng, du har brugt min stamme til at klatre op i. Du har leget i mine grene. Du har fået mine grene til at skaffe penge til dig selv og din familie. Du har fået en stamme til at opleve verden. Jeg kan ikke give dig mere. Jeg er bare en gammel stub. Drengen svarede, jamen stub er lige netop det, jeg trænger til. Jeg er en træt gammel mand, der netop trænger til at sidde nede på en stub og tænke over, hvad livet gav mig. Drengen elskede træet. Træet elskede drengen. Og træet var lykkeligt. Pause. Jeg vil fortælle en historie om en konge. Det var altid historier om konger. Nå, men den her konge, den var ret god og også retfærdig. Og tit så gik han igennem byens gader, uden at nogen kunne genkende ham. For han ville gerne vide, hvad folk tænkte. Og en gang så var han kommet lidt ud for byporten, og det var ved at blive mørkt. Og der så han et hus, og han gik hen og kiggede igennem vinduet. Og der var en mand, og han beredte sit aftensmåltid. Han bankede på og sagde, er en gæst velkommen? Ak jo, siger man, bare kom ind, for en gæst er Guds gave. Og når man har meldt til en, så er der også meldt til to. Og så sad de over aftensmaden, og kongen, som jo ikke var genkendt, sagde, hvad lever du egentlig af? Jeg er lappeskomager, siger han. Hver dag går jeg med min værktøjskasse ind til byen, og så kommer folk med deres ko, og dem lapper jeg. Og hvad så i morgen? Hvis du ikke får noget arbejde i morgen, siger kongen. I morgen. I morgen er i morgen. Og Gud være lovet for dagen i dag. Næste morgen så kommer han hen til byporten, og så er der nogle soldater, og de råber, det er forbudt at lappe sko i kongens gader. Det er kongens befaling. Nå, tænker lappeskomageren, hvad er nu det for noget, siden hvornår beskæftiger konger sig med lappeskomager? Men hvad skal jeg så finde på? Tænkte han. Vand. Vand. Brug. Folk har altid brug for vand. Og da dagen var slut, så havde han igen tjent penge nok til aftensmåltidet. Og også til den gæst, som måske også ville komme. Og rigtig nok, kongen kom. Og sagde, jeg var så ked af det. Og bedrøvet. Hvordan har du da tjent penge i dag? Og så fortalte lappeskomageren, hvad han havde gjort. Og hvad så, hvis du ikke får noget arbejde i morgen, siger kongen. Ha ja, i morgen er i morgen. Og Gud være lovet for dagen i dag. Og næste dag,
Så kommer han hen til byporten igen, og så er der nogle andre soldater, og så råber de, det er forbudt at sælge vand i byens gader, medmindre man har en særlig tilladelse af kongen. Nå, tænkte han. Hvad er det dog for noget særligt? Hvad er det for noget, at konger beskæftiger sig med alle mulige ting og sager? Hvad er det for noget? Og så... Ja. Og så tænkte han, nej ja, brænde. Folk har også altid brug for at brænde. Og han tog en økse, og så, da dagen var slut, så havde han igen tjent penge nok til aftensmåltidet, også til sin gæst. Og kongen kom, og han undrede sig, og så fortalte skomageren, hvad han havde gjort, og så siger kongen naturligvis, og hvad så med i morgen? Ja, siger han, i morgen er i morgen, og Gud være lovet for dagen i dag. Næste dag, så var der nogle kaptajner ved byporten. Og de råbte og kaldte ham til sig og sagde, det er forbudt at have våben i kongens gader. Og nu skal du få sværd fra kongen, og så skal du stå ved paladset hele dagen. Og nu kan I godt forestille jer, at han ikke tjente nogen penge den dag, for han stod jo ved paladset. Så gik han hen til sin gode ven, købmanden, og sagde, kan du ikke hjælpe mig? Jeg venter en gæst, og jeg har ikke tjent nogen penge i dag, men kan du ikke få kongens sværd som pant og give mig, hvad jeg har brug for til at lave et godt aftensmåltid. Og det gik købmanden jo med til, og i samme øjeblik, da han kom hjem, så gik skomageren ind til sit værksted og lavede et sværd af træ og puttede det i skeden. Og da kongen kom og så det veldækkede bord, så undrede han sig meget. Men med et smil fortalte skomageren, hvad han havde gjort. Nej, siger kongen. Og hvad så, hvis kaptajnen i morgen vil se kongens sværd? I morgen er i morgen. Åh Gud, vær lovet for dagen i dag. Og rigtig nok, så kommer han hen til byporten, og kaptajnen kommer og har en fange på slæb. Og så siger han, du skal hugge hovedet af ham, for han er en morder. Nej, siger skomageren, det ved jeg ikke. Nej, og det kan jeg heller ikke. Det er kongens befaling. Og i mellemtiden var mange mennesker kommet og har kigget på og hørt deres kenderi. Så kigger skomageren fangen dybt ind i øjnene. Det er ikke nogen morder, tænker han. Og så kigger han mod himlen og siger, kære Gud, du råder over liv og død. Hvis denne mand er en morder, så vil jeg hugge hovedet af ham. Men hvis han er uskyldig, så skal dette mit svær blive af træ. Og han tog sværet op i lommen og rakte det mod himlen. Og alle så, at sværet var blevet til træ. Og folkets jubel vil ikke tage nogen ende.
Og så kom kongen og gav sig til kende for skomageren.